Sådan. Alt jeg beder jer om, er bare sætte jer op og være med til det, jeg siger nu. Og det, jeg gerne vil have, det er, at I føler jeres fødder nede på gulvet. Mærk til, det er let nok. Og I kan, hvis I vil, putte jeres fødder ind til, hvad vi kalder et gylden lys, hvis I vil. Det er også fint. Mærke, at der er den her stærkhed fra den åndelige verden, hvor de bruger farver til at hjælpe jer. Så når vi så putter vores fødder ind til det her gyldne lys, så tager I et vejrtræk. Der er ikke noget magi i det. Bare tag et vejrtræk, og så tager I det gyldne lys op, hele vejen op til jeres knæ. Og føler det gyldne lys, at det er med jer. Og en gang til, hvad I gør, I tager et andet vejrtryk, roligt og stille. Og så tager I det gyldne lys, som er nede ved jeres knæ, og tager det videre til jeres underliv. I lader det ligge der. Igen tager I et dybt vejrtræk. Og så løfter I det gyldne lys op til jeres mave. Solar plexus. Føl, det er der. I tager et vejrtrækning igen og løfter det op igen ind til jeres hjerte. Og igen føler I det her gyldne lys, som er så fantastisk. Lad det ligge i jeres hjerte. Igen tager I bare et andet løftende trækvejret op til jeres hals. Og igen føler I det her gyldne lys, det ligger nu nede i halsen. Nu tager I et andet vejrtræk, og så hele vejen op igennem det tredje øje, og så op til det, der hedder jeres krone chakra, så nogen, der kalder den for. Og lad lyset bare køre op. Og så spred lyset rundt om jer, hvis I kan. Og bare føle den frekvens og vibration, der ligger inde i det her gyldne lys. Selve farven af det gyldne lys, det har sine vibrationer. Det beskytter jer, det hjælper jer, det gør jer glade. I står i lyset, lyset tiltrækker lyset. Hvis I kan holde det imagery, det inde i jer, hold det, som vi nu begynder at tage vores lille journey. Så Bo, vil du putte vores musik på? Hvis I kan tænke jer inde i jeres hoved, inde i jeres tredje øje, at I ser, at I står på en lille vej, en lille sti. Og ved siden af den sti, I står på, der er der en lille bakke, der går op. Det er ikke et fjeld. Det er bare en, hvad vi kalder en bakke, der er meget stejl, som går op. Og jeg vil så gerne have, at I går væk fra den sten, og så går I ind og tager det første skridt, hvor I løfter jer væk fra selve stien. I løfter jer op på den nye lille sti, der er kommet i den lille hjælpforhøjning, bakke. Og jeg vil gerne have, at I begynder langsomt og stille og roligt og gå op ad den sti. Når I går op, så kan I begynde at kigge til højre. I kan begynde at kigge til venstre. I kan begynde at føle den varmhed, der er. I kan begynde at føle lugten, der er af græsset.
I går lidt længere op og kommer nogle etager højere op. Og I ser nogle sten, som ligger på jeres vej. Jeg beder jer om at bukke jer ned og tage den sten op og hold den og læg den hen ved siden af stenen. Som I begynder at gå opad, så kan I måske se en lille ged. I kan måske se en lille ræv, der er der, der står og kigger på jer. I kommer højere og højere op og føler også, at luften bliver tyndere og tyndere. I bliver ved med at stige op hele tiden. I kan kigge ud, og I kan altså se selve vores jord, den ligger nede under. Er der byer? Er der en lille flod? Er der et eller andet? Det er fint. Men inde i jeres hjerne, se billedet, at jeg prøver på at forklare til jer. Tag nogle flere skridt op, så I når op til toppen og føler jer godt, for nu er I kommet lidt højere op, som vi kalder, I har løftet jeres consciousness. Op vi går, og vi står nu og kigger. Og det er fantastisk, hvor I er henne. Det er dejligt at være deroppe. Og nu kommer der noget, så I skal alle sammen huske på igen, hvad jeg siger til jer. Som I vender jer rundt og kigger fra toppen af det lille bjerg, fjeld, bakke, så kan I se, at lidt længere væk, der er der en anden lille fjeld, lille bjerg, der er lige så højt som det, I står på. Men én ting, der ikke er, der er ikke en vej over til det næste bjerg. Så det er nu, I må begynde. I må begynde at tænke på, hvordan kommer I derover. I kan bygge det i jeres hjerne, en bro, hvor I kan gå over. Det kan være en ganske almindelig bro, der er lavet ud af træ. Det kan være en bro, som er usynlig for andre. Men det er en bro, I kan gå over. Men tør I at gå over? Det får I lov til at tænke over i et minut. Kan jeg få musikken lidt højere? Så nu er I nået over til det andet lille fjeld, der er der, eller høj. Og når I står derovre, ser I en skikkelse, en ånd, der står og velkommer jer derovre. Bare kig på dem og smil. I må godt se, om I kender dem, eller hvem de er. Men vær glad, at I har nået det til. Føl den glædelse, der er i den ånd, der står der, og også i jer selv. At I har tort at gå over broen. I har tort at stige op af den bakke, det lille fjeld. Tro på det, I ser. Tag alt andet væk fra jer. Prøv at se, hvad det er, I ser. Kig rundt om jer. Tag billederne ind i jeres hoved. Se farven. Er der andre farver der? Er der blomster der? Er der træer der? Er der græs der? Hvad er der? Tag det ind og se det. Læg mærke til de ting, der er.
og mærk den dybe følelse, der også er der, af kærlighed, af venskab. Hvor er det godt at være her. Men som alting, vi må tilbage igen. Og som menneske, hvad gør man så? Og igen begynder I at gå væk fra det bjerg, det bjerg, den højde. Og igen skal I se broen, eller hvordan I kommer over, det er op til jer. I må finde den samme vej tilbage igen, over til det andet fjeld. Ej, hvor er det dejligt, vi er nået over på den anden side nu. Stræk jer. Føl, hvordan I har det derovre. Føl, at I har nået derover. Det er så dejligt. Den følelse, I har. Og selvfølgelig må vi jo gå ned igen. Så vi begynder at gå den samme vej ned, som vi gik op. Hvad sørne, der er geden igen. Der er reven igen. Der er også fugle der. Og sådan en lille hare, der hopper. Ham så vi ikke på vejen op. Men vi bliver ved med at gå ned. Og så ser vi den sten, som vi lagde ved siden af. Vi går lidt længere ned og tager stenen og lægger den tilbage igen. Så går vi videre og langsomt ned. Og det længere, der kommer ned, begynder vi at mærke, at vi kommer tilbage igen. Til vores tid på jorden, hvor der er masser af larm og ballade og folk går over alt muligt andet. Så når vi kommer helt ned på den sti, så er det, man skal lige stå et minut. Og så lige åbne op jeres øjne, så I alle sammen åbner op jeres øjne nu, så jeg ved, I er tilbage. Jeg kører lige igennem og ser, om vi alle tilbage. Marianne åbner sin øjne. Henrietta. Ja. Jeg skal lige igennem alle sammen.